Jeg plejer faktisk at være lidt provokerende nogle gange, når jeg snakker til mine kvinder. Det er sådan lidt, ja, dine grænser blev overskrevet, men du lød det også ske. Og det er ikke for, at jeg vil sådan bruge den her, åh, øh, oh, det er din skyld, det er din egen skyld, det er slet ikke det, jeg siger. Jeg siger bare, at det vil være en fordel, at man prøver mærkeligt efter, hvor er min grænse overhovedet henne? Hvad kan jeg egentlig godt hvad kan jeg lide, hvad kan jeg ikke lide, i stedet for at man hele tiden skal tænke på, hvad kan han lide, hvad kan jeg gøre for at gøre ham glad. hvornår er det grænseoverskridende adfærd, hvor ligger ansvaret henne, når der det, det sker. det synes jeg er ret spændende, og også noget, jeg ikke er sådan er 100% afklaret i, og der tænker jeg, at det kunne være interessant at også at høre dit take på det. Der var den her, jeg tror det er en lidt ældre artikel, hvor der, de har lavet sådan et testforsøg, hvor de har været inde i en eller anden bar eller sådan noget. De har sendt en kvinde ind i en bar og dresset hende op og alt det der, og så blev hun bare befamlet og øh, altså virkelig chikaneret og groft. Men hvor der også var nogle visse kritikpunkter omkring, jamen hvad er det for et socialt lag, vi snakker om. Altså, øh, hvor er vi henne her? Fordi nu, nu har jeg lige været, jeg har jo lige været i Kødbyen i går, øh, hvor vi også snakkede om det her. Så jeg siger, her foregår der jo ikke så noget. <laughs> Det er jo rent, der er bare masser af respekt mellem kønnene imellem, ikke? Øh, så jeg synes nogle gange, så øh, skal man også passe lidt på med øh, det, man læser på nettet. Jeg anerkender til enhver tid, at der er masser af idiotmænd, og de idiotmænd skulle have en på siden af hovedet, og så skulle de selvfølgelig bagefter få at vide, okay det der virker ikke, der er noget andet, der virker, mm. og vi vil gerne hjælpe dig i den retning. Ja. Færre nok, ikke? Og det skulle ikke være at blive sådan en lille skvattet mand, ikke? Så, så færre nok. Mm. Men nogle gange så lugter de der udsendelser altså også rigtig meget af, at nu har vi et message, vi ligesom skal have at cross til de her mænd, og det er, at de er dumme og slemme, og ja. se nu på mænd. Lidt demoniseret der, ikke? Ja, men, men, det der er det ikke også, de mænd og de eksempler, der, altså, det er jo ikke, det er jo ikke seje, det er jo ikke mænd, der scorer. Okay. Rigtig mange damer, de viser. det viser. Det er jo nærmest, hvordan du ikke lykkedes. Mm. Jeg plejer at sige, at altså en god fløjt det er en fløjt, som forhåbentlig ingen andre kan se. Som er usynlig yeah. for dem på nær dem, der er inde i det. Ikke? Nu, nu er der ikke et bord her, men hvis det nu var, og vi sad over et bord, ikke? og så der var nogle andre mennesker, jamen så kunne det jo være, at vi havde en eller anden fysisk kontakt lige lidt her nedenunder. Yeah. Fordi så har vi lige pludselig en skjult dialog. Hjem, det det kan også være vores øjenkontakt, det er nok, man skal ikke gå over og slå nogen på røven eller tage på <laughs> dem, eller sådan noget. det er så counterproductive, ja. det er bare dumt, altså ja. det virker ikke? det er dum. nemlig. Hvor mange mænd er det reelt, der tror, at det virker, ja. versus okay, nu vil vi gerne have det her skræmmebillede, vi gerne vil vise mænd, så vi endnu en gang kan, at mænd er bare noget puha, ikke? Jeg tænker, det er en, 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 måske en form for minikultur, at så er det nogle steder, det har været acceptabelt at gøre sådan, jeg, jeg ved det ikke helt. Ikke? Ja, på TV2 eller, yeah. <laughs> øh, alt det der gøjl, og hvilket jo er sjovt. Så det er altid i de no offense, meget venstreorienterede sfære af de der kulturer, hvilket er lidt sjovt. Ikke? Det er ikke de steder, hvor mænd er mænd og tager ansvar for sig selv. Der gør man sgu ikke sådan noget der. Nej, præcis. Altså, nu har jeg, været, jeg har været privilegeret, været en del af nogle ret seje sportshold og været omkring mænd, der altså, virkelig var seje mænd. Ikke? Der er sgu ikke nogen af dem, der gjorde sådan der. No. Aldrig. De var så slik og så charmerende, så du tror, det er løgn. Fordi altså, de, de har ikke behov for det der. Nej, præcis. Så, så altså, apropos, hvad for nogle cirkler er det, det er i? Altså, jeg synes, det, det ligner meget tydeligt, at det er i nogen helt specifikke ja. sfære, ikke? Så kan man ikke reelt set se, hvor stort et problem det er i forhold til sådan noget grænseoverskridende adfærd og, ja. og chikane og ja, ja. ja. Nå, nej, og vi kan jo selvfølgelig sige, selvfølgelig skal vi anerkende, at, at det findes, for det gør det jo helt, det kan vi jo se. Så de ja. har jo nok ikke bedt de der mænd om at gå og have klassen lige på, på bagdelen og sådan noget. Ikke? Ja. Men noget af det, som jeg lægger mærke til, når jeg arbejder med skygger, skyggeteorien, med de kvinder, jeg har. Jeg arbejder jo primært med kvinder, også mænd, hvis de vil, men jeg snakker til kvinderne, så kommer mændene af altså sig selv som regel. Der er det bare ofte, at de er i deres opdragelse ligesom har fået den her rolle, at de skal, de må for guds skyld ikke være egoistiske. De skal være, de skal være over i andre, og sørge for, at alle har det godt, og de sådan får et eller andet på en måde ansvaret for, um, for, alle andre. Og det giver den her lidt pleaser øh, adfærd, øh, og som skaber de her pleaser people. Og jeg, hvis der havde været et studie, så, øh, så tror jeg også, man ville kunne se, at det er ofte er kvinderne, der er det. Ikke? Øh, og det er også lidt interessant at se, hvad det giver dynamikker mellem mænd og kvinder. Også i medierne, sådan lidt den her med MeToo og sådan noget, ikke? Altså, det er lidt den der, åh, jeg blev bare krænkret og og alt muligt, øh, hvor jeg har sådan lidt, ja, yeah, den person var en fucking idiot, han skulle have respekteret det og have måske regnet ud, at det der, det var ikke det smarteste at gøre. Men man har også selv et ansvar for ligesom at lære sine egne grænser at kende og, og, og sætte dem tydeligt og turde gøre det. Fordi, når vi ikke gør det og vi bruger den her lidt den der lidt poliserende, og hvor vi ikke rigtig tør sige fra, og altså, jeg ser det jo så tit, og jeg har det jo selv øh, ret ofte, hvor jeg har lagt mærke til, hvorfor sagde jeg ikke fra der, ikke? Det er sådan en hel, det kan godt blive sådan en hel autopilot, at man bare gør det sådan helt, uden at tænke over det at man ikke får sagt fra, sidder du godt? Ja, ja, og så sidder man elendigt, ikke? altså Det er noget af det, jeg hjælper lidt med, at få lidt kontakt med, hvem du er, og hvad kan du lide, og hvad kan du ikke lide, hvor er dine grænser henne? Fordi det, det er nemt nok at sige, sæt du grænser og sige fra, men du vil ikke engang rigtig selv vide, hvor den er henne i dig, og det er jo individuelt, hvad det er. For eksempel så har jeg sådan en øvelse, jeg laver med, med når jeg har sådan nogle selvværdsforløb, så, så laver vi lidt nogle håndgribelige øvelser, hvor vi øh, både, Øvre grænsesætning i forhold til, øh, hvis du, dig og mig, vi, øh, hvis jeg nu siger til dig, hvad er Thomas, kunne du ikke, øh, nu ved jeg ikke, hvad der kunne være grænseoverskridende for dig, men altså, jeg vil spørge et eller andet med, hvad hvad synes du, du bare skulle rende øjnene rundt, ligesom hende, din nabo derovre, og så, så vil du så, så sige, nej, vi kan jo godt teste af, men. <laughs> altså det er jo, ja okay, jeg tror ikke, vi er der helt i nu, <laughs> Nej, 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 nej <laughs> præcis, du vil sige, ej, det er måske sådan lige, og så hvis jeg bliver ved mm. med at sige, Ah, kom nu, og oh, det synes jeg, du skal. Og så hvis jeg endda, måske endda bliver fysisk og prøver sådan noget. Ikke? Det er jo grænseoverskridende adfærd. Og der, der, øver vi faktisk helt konkret i det her, altså, hvor vi, vi leger lidt, at den anden ligesom kommer og sådan at prøver at overskride dine grænser. Så de mærker det og kan mærke, okay, her, det, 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 det skulle lige... Ah, og så sige fra, for det sagt. Ikke også? Min udfordring er måske også lidt, at øh, at man ikke er helt så bange for at sige fra for over for en, en anden kvinde, som øh, øh, måske er lige høj lige i statur, og lige statur, og det er en, man kender godt eller noget, ikke det er sgu noget andet, når det så er en mand, der har en vis form for magt, øh, måske er ja, han er meget større end dig, og højere end dig i statur, og måske har han en eller anden magtposition, hvor han har en eller anden høj stilling, fordi det er lidt det, det samfundet øh, kigger på, at okay, han, han har mange penge og sådan noget, han har en del magt, så har man lidt mere sådan respekt, og vedkommende, og der kan det være rigtig svært at sige fra. Øhm, så det synes jeg også, det er sindssygt vigtigt også at øve det ud i den virkelige verden, fordi det selvfølgelig kommer, at der er nogle situationer, hvor, hvor der bliver brug for det, og det er både mænd og kvinder, tænker jeg, får sagt fra. Og så er det jo interessant at dykke i, om hvorfor er det overhovedet, vi ikke kan finde ud af, hvorfor er det så svært for os? Ikke? Og det, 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 det kan jeg jo også godt at arbejde med, så det er sådan lidt at gå ind og kigge på at blive bevidst om, hvor kommer det her fra? Hvorfor, hvorfor skal jeg hele tiden... Altså, hvorfor fortæller jeg mig selv det her? Altså, jeg vil jo starte med at sige, at det synes jeg jo er ret fint, det der. Fordi ligesom mænd har nogle særlige situationer eller udfordringer, som er specifikke altså i forhold til mænd, så har kvinder det vel givetvis også. Og det der er jo så en, I har identificeret, det her er noget, det er en situation, som godt kunne tåle, at den får vi trænet så meget, så vi deciderede måske, hvad kunne man sige, og jeg har hørt mig selv prøve at sige det, og jeg har leget og spillet situationen, fordi det er jo sådan noget, hvor jeg har jo spillet sport i mit tidligere liv, var jeg, at var jeg ved at sige, og der gjorde man jo altid sådan noget. Hvad er det for en situation, jeg potentielt kan befinde mig i? Hvad er mine løsningsmuligheder? Og nu skal jeg træne og lave dem, så min krop har en eller anden form for muscle memory og, og ved, den har ligesom et go-to. Ja. Og det, jeg synes, det er fuldstændig ulogisk at tænke sig, at man kunne i en situation, hvor man under pres, eller føler sig sat under pres, så reagere hensigtsmæssigt, hvis man ikke har trænet det før. Det er jo hele kroppen, der skal med. ikke? Det er jo ikke kun tanken og følelsen. Øh, det hele skal jeg spille. For ellers så så bliver det bare en sludder for en sladder, som man siger, ah, det er rigtigt, ah, ja, ja, det skal jeg nok prøve at huske. Ej. Måske er det jo også de mænd, de oprigtigt er mest tiltrukket af, dem, der har lidt højere status, der er lidt fysisk større osv. Okay, så hvad har vi identificeret? Er en problematik, der er der engang imellem? Jamen det er så, kan vi så over for den her, muligvis også meget forførende, store, stærke mand, hvordan kan vi sige, dertil og ikke længere. Men er der andre ting, som I også, eller som du har set, okay, der er også et antal andre situationer, hvor her giver det mening, at kvinder ligesom prøver at forberede sig. Fordi det, der er mit problem i dag med blandt andet moderne feminisme, det er, at man går rundt og fortæller kvinder, at de behøves ikke forberede sig. De skal bare kunne gå ud fra, at selvfølgelig overskrider mænd ikke grænser, selvfølgelig kan mænd forstå ting, der ikke er blevet sagt, hvilket vi jo tydeligvis ikke altid kan. Det er jo, er jo logik. Man kan jo ikke altid læse andres tanker. Nej. Så er der også andre situationer, hvor du har set, her giver det mening, at vi træner lidt. Jamen, jeg synes jo, det er så vigtigt at være tydelig omkring det, og turde være tydelig omkring det. Øhm, men også øhm, det er lidt mere bevidst om, hvad har jeg egentlig brug for? Hvad, hvad er mine menebehov? Øhm, fordi det er jo også der, når man netop ryger over i, i en pliser, at øh, du faktisk ikke rigtig helt ved, hvad, jeg, hvad du selv kan lide. Altså, du mister lidt dig selv lidt ikke? Altså, du er sådan lidt, jamen, kan jeg overhovedet lide, øh, kan jeg overhovedet lide den der mad der? Eller har jeg kun lavet den for, for hans skyld? Altså, som eksempel. Ja. Så der er det også super vigtigt, at man ligesom går ind og kigger på, jamen, hvad gør mig egentlig glad? Og så leve efter det. Altså, jeg arbejder også meget med værdier. Hvad er egentlig dine dybeste værdier? Og lever du overhovedet efter dem? Eller lever du efter en anden mands? Altså, du ligesom har på en eller anden måde... Øh, øh, det bliver opslugt lidt, af den måde, han er på, den måde, han lever på, og så, og det, og så undrer de sig over, at de bliver stresset, eller de undrer sig over, at de bliver depressive, og kan ikke forstå, at livet de ikke er sådan helt så fedt, vel? Uh, no shit, Sherlock. Altså, uh, det er jo klart, hvis det er, at de lever i en anden mands liv. Jeg kan godt se den pointe der, men har du ikke indtryk af, at kvinder faktisk har en tendens til, jeg kalder det at, at legne sig, altså lægge sig op af de mænd, de synes er første prioritet? For det er jo det, jeg synes, jeg har kunne se, at kvinder er ikke nødvendigvis vælsindede, men de er i hvert fald gode til at lægge sig ind til der, hvor det giver mening og ligesom jeg bygge sig. en alliance. Ja. ja, og meget bedre end mænd, hvilket også giver mening af, af biologiske årsager. Ikke? Mm. Og, og selvfølgelig skal man finde, hvor er den gyldne middelvej det her. Men jeg tror, så må du rette mig, hvis du, hvis du ser det anderledes, men jeg tænker også, at der er mange kvinder, der får rigtig meget ud af lige præcis at finde en stærk mand, som de så kan lægge sig ind til, både fysisk, men også bare sådan forståelsesmæssigt i det her. Men det kræver selvfølgelig, at vi ikke har alle mulige skvat, fordi man skal jo ikke lægge sig ind til en eller anden, der enten er en tyran, eller sådan et skvat, ikke? Mm -hmm. altså, det er jo igen det med det der biologiske der, øh, hvor, hvor øh, at vi vil gerne have den der maskulin, men han må også gerne være en lille smule dominerende, men der skal også være en form for balance i det. Øh. Altså, en naturlighed. Det skal, det skal jo føles rigtigt, det skal jo føles rart. <lødigt> altså, hvis det ikke føles rart, men man tænker, når ja, han er jo manden, så, øh, altså, så jeg, det er det jo forkert, synes jamen, jeg. det lyder også som et, et fuldstændig skrækscenarie. Jeg har en sjov <lødigt> ja. ting, du, jeg vil lige vil sige. Når, når jeg taler med mænd om det at være mand, så er en af de vigtigste ting, det er jo, at man kan være leder af sig selv, så man senere også kan lede andre. Og, og, en, og en forståelse i den forståelse er jo, at man skal være moralskompetent fordi hvis man siger til en mand jamen det er dig der skal lede relationen okay det er rimelig meget noget lort hvis han ikke er god til at være moralsk mm. altså og grænsker sig selv hele tiden omkring, okay, de ting, jeg muligvis, hvad ved jeg, trumfer igennem, eller den vej, jeg leder relationen hen, jamen er det godt for relationen og for os begge, eller er det bare mig, der med mit, mit egotrip synes, at det kunne være meget fedt, ja. fordi det er jo noget lort. Jeg taler rigtig meget med, med mænd om det her ansvar, omkring, jamen hvis du skal være leder, og det synes jeg, du skal, fordi det synes jeg, at jeg kan se, at det får både du selv og kvinden noget ud af, jamen så skal du dele med at være moralsk kompetent, og du skal virkelig være nysgerrig på, hvordan at jeg en god leder. Ja, det er jeg i. Det lyder rigtig godt. <laughs> Og så tænker, tænker jeg da også, at igen det her med, med hvad er ens behov, at man, man kan få det kommunikeret, øh, for det får vi bare ikke altid gjort. Altså ligesom siger til den anden, hvad man har brug for, hvad man hvad, altså... Hvad har jeg behov for? Okay. Så kan jeg jo spørge lidt sjovt. Hvad er det, du ser og oplever, at kvinder så har behov for? Jamen, øh, noget af det, der er meget op i tiden lige på IC, det er faktisk netop den her med mænd, der ikke flygter fra dem selv, men som igen kan stå i det ubehagelige. Øh, fordi hvis de ikke øh, flygter i forhold, så flygter de på en anden måde fra dem selv. Fordi de har nogle svære følelser, de kan give udtryk for, og fordi de højst sandsynligt er blevet opdraget til, at det gør mænd ikke. De græder ikke, eller de ud de ikke udtryk for nogle følelser af den sårbare art. Fordi så er de lige pludselig også lidt svage, og du ved sådan, så er der lige igen noget skyggeværk her, hvor, hvor der er nogle ting, man ikke må være, men der skal jo være en balance i det. Og igen det her med tydelighed og synlighed, at man ved, hvor man har hinanden, det synes jeg er super vigtigt. Fordi så grænser og skrider man sig selv, hvis man ikke tillader sig, at det er okay at have alle de her følelser. Det er en form for at grænseafskride sig selv, synes jeg man ikke anerkender, at man har nogle følelser, men man skal jo heller ikke svælge i den. for så bliver man bare et offer. Og så er vi igen, så er vi altså ved at være derude, hvor... Så ryger man ud af vagten. Så ryger man ud af Det bliver da lidt problematisk. Så, så kvinder beder mænd om at vise følelser, indtil de så begynder at gøre det for meget, så ryger de ud af døren, ikke? Ja, ja. jeg synes, der er en balance i det, ja. øhm, fordi... Det var også lidt en joke. Ja, yeah, Det er bare trygt, synes jeg. Når man, når man ved, hvor man har mand og han ikke render rundt og grubler med noget, og man ikke ved, hvad der sker. Det synes jeg er utrygt, hvis der er ja, han gør det. Så sig det dog, hvis der er noget. Altså, jeg forventer sgu da ikke, at manden render rundt og er happy-go-lucky hele tiden. Nej, og jeg plejer også at sige, at øh, feminisme har også øh, positive aspekter i det, for de kommer jo ikke ud af ingenting. Det har jo været noget, vi har skulle kæmpe omkring, og så, så her i, i Danmark, der er vi så lidt mere privilegerede, fordi vi er læ længere fremme. Altså, du, er det Iran, du ved, altså det er jo helt galt, Mathias, ikke? Så man kan ikke snakke om feminisme på en general, et generelt plan, fordi det afhænger jo fuldstændig af, hvor vi er hen i verden, synes jeg. Hvis vi udelukkende skal snakke om her i Danmark, så, så, er der, der både noget for mænd, der skal kæmpes for, og noget for kvinder, der skal kæmpes for. Og jeg tror, at feminismen egentlig netop, apropos grænser, at det handler om det, at nu begynder kvinderne altså at sige fra, nu gider vi ikke at være pleaser mere, nu gider vi ikke at være den søde lille dukke, der gør, hvad der bliver sagt at der så er nogen der misbruger lidt det her med feminisme og så gør det til en kæmpe, kæmpe ting og det nu hader vi mænd. Ikke? Altså, det ved jeg ikke helt om det er medieskabt eller om det er noget øh, reelt set. Eller. Jeg tror du har fat i lige præcis det der også vil være min pointe er oprindeligt at tanken omkring hey lige værd, lige muligheder. Fantastisk. Mm -hmm. Hvem, altså, man skal virkelig være et afstumpet menneske for ikke at synes at det er en god idé, ikke? Mm -hmm. Men det, der er jo nogen, der har set til snit til, ah, hvis vi kabrer den bevægelse, det er det, jeg ser i dag med rigtig meget af det, jeg vil kalde ja. den globalistiske dagsorden. Mm. Der tager man en god sag, og så får den lige lidt ekstra tryk på, fordi det er jo i den gode sags tjeneste, jeg plejer at tale om godhedens tyranni, og på den måde kan man god, bruge de gode sager til at, at kontrollere folk og tryne folk med, ja. fordi jamen, du kan da ikke være imod ligestilling. Ej, det er så er det. du er ond menneske, men jeg er jo heller ikke imod ligestilling. Det, I beder om at fordrer, mm. det er jo ikke ligestilling. Nej, det er det. Og jeg synes, det er synd, at man kan komme dertil, hvor det kan skabe så meget kløft imellem mænd og kvinder. Vi burde være længere, ikke? Vi har så rige muligheder til at kunne forstå hinanden, til at snakke Til Vi kan sidde her og snakke om, om det her med mænd og kvinder og deres forskelligheder. Og at der, altså, jeg forstår det ikke, at det skal komme dertil. Det, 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 er, det er som om, det er at gå, bag, at gå tilbage i tiden. <l Kristen> ja, det er jeg, jeg helst ikke vil äh, Nej, er, komme det, væk fra ja, den her. Nej, jeg, jeg driller også bare lidt. Okay, right. okay. Nå ja det er rigtigt det Fordi jeg sagde noget klogt Du sagde noget klogt ja så det skal Og du anerkendte tilbage, så. at jeg sagde noget yeah. klogt wow. oh, Det var stort <laughs> Nå, men Det er fordi in this day and age du ved ikke, Som mand at få ros for en kvinde Det mm. sker ikke så tit Nå. Nå. Det er nok de forkerte kvinder du er sammen med så.